You can try to survive, fight for night. Don't wow, don't be shy. If I can to show you why. Nej. Wow, Abu passer dig selv. Wow. Jeg gør det, som jeg mere. Jeg gør det, som jeg mere. Abu, kom. Markus, kom nu. Markus, kom. Abu, kom. Markus, kom så. Abu. Lille abe, kom. Ja, kom her. Venlig. Nej, Abu, kom nu. Markus, kom nu. Ja, Markus, kom. Kom nu. Jeg skal lige sige miau til her. Nej. Ja. Jeg kan bare turnere og sige miau til foran. Alt andet end at få et arbejde på. Alt andet, altså. Wow. Hvem er det, der ikke har et arbejde? Hvem er det, der ikke har et arbejde? Pingvin, jeg vil gerne smage dig. Jeg vil gerne smage dig. Luna beder om ikke at høre noget musik. Pingvin, kom tilbage! Er der nogen, der tør til? Mark, jeg skal stå her og expose